Mine damer og herrer. Ja, ja. Nu er det mig, der taler. Vi tager det lige fra toppen. 3, 2. Mine damer og herrer. Vi er til Gætten Hvem, og vi skal nu lægge ud med de 2 tidligere sjællandsmestre i lugte. Milla og Inger. Og I kommer fra Sortsamskolen. Ja. Det er dejligt at se jer, piger. Er I klar til at tage imod udfordringen? Nej. Okay, men vi gør det alligevel. Så vi tager nu, og så jeg viser lige til kameraet, det er den her. Og Milla, nu skal du sidde stille med armen, og så skal du tage en dyb indånding med næsen, kom. Og ja. Det var en nej. Var det Kai? Ja, det er jo det, jeg spørger dig om. Vi lader lige Inger. Frøken Inger, hun er der var hun. Og værsgo at duft. Så, Hvad siger du? Hvad er dit svar? Kai, det er Kai. Er det Kai? Det er Kai. Det er rigtigt. Ja, tak. Så er den første. Nu tror jeg, den næste her, der må jeg ikke gætte, for begge to har lugtet til den. Nå, jeg tror Inger havde. Nej. Men, og vi er tilbage med den her. Og vi lader først lige frøken Milla lugte til den. Den kommer her, og du må ikke gætte, før jeg siger til, vel? Nu er den der. Nu er den der. Milla, undskyld, men hvilken del af, du må ikke sige noget, før jeg siger til, var det du ikke forstod? Det synes jeg sagde meget klart og tydeligt. Jamen, hvis du vil ødelægge den her lille quiz, så synes jeg det. Jeg har kun forberedt den hele aften. Nu kommer så den næste. Milla, har du forstået reglerne nu? Tror du godt, du kan forstå nu, du ikke må sige noget? Ja. Tak. Vi er faktisk nogen, der har brugt meget tid på det her. Må jeg ikke starte med det? Ja, det tror jeg vist er bedst. Og Inger, vil du forklare mig reglen omkring, hvornår det er, man må sige noget? Når alle har duftet til en baby. Tak. Og så må der altså sniffes. Ja. Okay. Jeg kan ikke lukke noget. Okay, ja. Ja, tak. Og så er det frøken. Og nu må du gerne sige noget, når du har lugtet, for nu har den kære frøken Inger også lugtet til den. Ja, kom. Må jeg sige det? Ikke sige noget endnu. Kan du dufte noget? Ja, men Ja. jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved det godt. Ja, Inger siger det. Paprika, baby. Ej, det er sørme forkert. Ej, Den er også meget svær. hvad var det? Det var græsk grillkrydderi. Hvad? Ja, de hørte rigtigt. Det var græsk grillkrydderi. Og nu kommer den sidste lille quiz. Er I stadig med, piger? Ja. Og den kommer her, og det er første frøken Inger. Jeg tør ikke mere med dig, Mille. Det må jeg altså meget ked af. Og hvad siger de, frøken? Ja, jeg ved, hvad det er. Det er godt. Og Milla, hvad siger hun? Nå ja. Ja, så vil jeg gerne bede om et bud. Paprika. Paprika. Er det jeres bedste bud? Ja, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Det er desværre også forkert. Ej, den Det er oregano. Ej, det skulle da rigtigt. For helvede. Så desværre, det var mig, der vandt. Må vi tage det? Så må jeg gerne tage det af. Tak fordi du vil være med til min quiz.